Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det mandag den 2. oktober 2023, og i dag, der, eller sådan hele den her uge, der skal jeg filme en uge i mit liv. Og det er ikke noget, jeg gør mig vildt meget i, men jeg synes, det er mega hyggeligt selv at se, altså sådan, hvor man vlogger en hel uge, så I sådan kan se, hvad jeg laver alle ugens dage. Og i den her uge, der passede det bare perfekt, og jeg får også en mega hyggelig uge. Jeg skal alt muligt hyggeligt, ikke fordi den er sådan mega travl min uge, men det bliver bare sådan en god uge. Det er meget sådan, hvordan en uge i mit liv ser ud. Så I kommer altså med mig hele den her uge. Lige nu, der er klokken 12.23, og her klokken 12.45, der skal jeg hen til en Viocare-klinik, hvor at jeg får lavet min akne-ar-behandling. Jeg er altså i gang med at få fjernet min akne, fordi som mange af jer nok ved, har jeg døjet med rigtig slem cystisk akne. Så det har givet nogle ar, og de har været virkelig slemme. Jeg kan faktisk allerede se en virkelig flot sådan forskel. Altså min hud er blevet meget mere glat. Den var virkelig sådan indhulet arret, især sådan på mine kinder, hvor min akne også har været værst. Så det er altså det, jeg skal her 12.45, og det er lidt nervepirrende, fordi at jeg synes bare, det gør sindssygt ondt. Altså forestil jer, at I bliver tatoveret i ansigtet. Det er sådan, det føles. Men altså, man må lide for skønheden jo, og jeg kan allerede se, det virker, så ja. Jeg tror, det er min 5. behandling i dag allerede. Og så bliver man helt rød i hovedet, efter man må først komme med makeup 24 timer efter behandlingen. Så man skal lige sådan koordinere det med sine dage, men det går nok. Og så når jeg kommer hjem, skal jeg lave nogle praktiske ting, lidt arbejde og sådan. Og så er jeg i gang med at hækle endnu en hue. Jeg ved ikke, om I så min sidste vlog, men der viste jeg, at jeg var ikke begyndt at hækle. Og nu skal I bare se. Jeg er nemlig også begyndt at lave den her hue nu. Jeg synes bare, de er mega cute, og jeg føler sådan, at jeg bliver bedre og bedre. Den her, der sådan skifter jeg farver. Så ja, det er mega fedt, synes jeg. Så ja, den tænker jeg også, at jeg skal hækle lidt på i dag. Men jeg skal egentlig bare ned på min cykel og cykle mod en Viocare. Det ligger inde ved Kongens Nytorv på Palægade. Og jeg skal nok lige sige reklame her, fordi at jeg sådan får det gratis, fordi så kan jeg sådan hjælpe jer med at sprede budskabet om, hvor man kan få det lavet. For der er rigtig mange, der altid spørger ind til akne og så videre. Så ja, jeg får det i hvert fald lavet hos dem, og det er jeg virkelig glad for, fordi det virker virkelig. Men man skal nok have cirka de der 6 behandlinger, når det er sådan akne-ar, fordi de er ret voldsomme. Behandlingen hedder Skinpen, og den hjælper faktisk også på sådan andre ting, som sådan minirynker og sådan alt muligt. Altså, den hjælper på faktisk virkelig meget. Og sådan at gøre ens hud lidt strammere og sådan noget der. Så ja, den er kun til gavn, men det gør bare lidt næs. Man får heldigvis bedøvelsescreme på inden, men det ser I, når jeg kommer derhen. Så ja, jeg vil egentlig bare lige pakke en lille taske, og så vil jeg hoppe ud af døren. Så er jeg klar ud i oktobervejret. Hurtig outfit details. Jeg har min Birkenstock på. Jeg elsker dem. Jeg går seriøst ikke andet, efter jeg købte dem i Berlin, hvis I har set min Berlin-vlog. Så har jeg min Carhartt bukser på. De hedder White Panel, og det er faktisk drengebukser. Jeg synes bare, de er så nice. Så har jeg min Globe Studios Windbreaker på. Min nye taske fra Fendi. Den er måske lidt malplaceret i det her outfit. Det er sådan lidt hip-hop, og den her er sådan lidt pæn i det. Men jeg har købt den i Collector's Cage, og det bliver min nye efterårstaske. Så den er jeg mega glad for. Og så har jeg købt den her hæklede hue af en, der hedder Hækle Hanna. Hun hækler nogle ting på Insta og sådan noget, og så spottede jeg hende, og så var jeg bare sådan, fuck, den er flot. Så ja, lad os egentlig bare hoppe ned på min cykel. Altså 10 minutter i 2. Som I kan se, er mit ansigt lidt rødt, men det plejer det altid at være. Og jeg glemmer faktisk også at sige, at behandlingen også hjælper på altså alt muligt andet. Pigmentfejl, store porer, fine linjer, det sagde jeg vist før. Og strækmærker, altså der er sådan helt vildt meget, den behandling kan. Og i dag, der gjorde det faktisk overhovedet ikke særlig ondt. Det var virkelig fedt. Det er sådan virkelig forskel til behandling for behandling, hvor ondt det gør, føler jeg. Men sådan den her gang, der lå jeg bare sådan, du ved. Det gjorde ikke ondt. Nogle steder gør det ondt. Sådan op i hårgrænsen, på næsen og lige overlæben her, der gør det mega ondt. Men ellers sådan alle andre steder, sådan den store del af panden, kinderne, hagen og alt sådan noget, der den der bedøvelsescreme, jeg havde på, det var som om den hjalp sygt godt. Så det er vi ikke taknemmelig for. Så nu har jeg kun én behandling tilbage, og den har vi lagt sådan om en måneds tid. Så det bliver simpelthen så rart at få min akne af væk. Men det er jo mandag, så jeg skal lægge en ny video op. Så jeg skal lige sidde og arbejde lidt på min computer og sådan noget der. Og så har jeg faktisk fri for i dag efter det. Det er ikke en så travl dag i dag.
Hey guys! Så blev det tirsdag, og i dag er det tirsdag den 3. oktober 2023. Jeg ved ikke, hvorfor jeg altid siger 2023, det var sådan en vane. Det er fordi, det er sjovt, hvis man ser videoerne sådan et andet år, at man så tænker, ej, det ville jeg bare i 2023, lol. Men jeg har lige været i bad, og i dag der blev faktisk en mega hyggelig dag, der sker sådan lidt forskellige ting. First of all, så skal jeg hen og mødes med min kæreste og min papbror, fordi at, ja, vi skal bare lige have en frokost sammen. Og så skal jeg lige se min papbrors nye lejlighed. Den har nemlig ikke set endnu. Og så senere, så skal jeg faktisk i YouTube-skole. Jeg ved, det lyder lidt lol, men det er fordi Google hvert år afholder sådan et workshop for alle os, der arbejder med YouTube. Det er faktisk mega sjovt, så jeg tror, der er en masse af mine kollegaer derhenne. Fellow YouTubers. De holdt det også sidste år, kan jeg huske. Der bloggede jeg faktisk også. Der handlede det om sådan, hvordan man laver et flot thumbnail. Og den her gang, der handler det mere om YouTube Shorts. Så det ved jeg ikke noget om, så det er godt, jeg skal hen og lære lidt om det. Og så senere, så er jeg blevet inviteret til en forpremiere på den nye film, der hedder Bastarden med Mads Mikkelsen. Og den har min kæreste, jeg har set forfilm til og sådan noget. Og så var det bare mega fedt, at jeg også lige blev inviteret til forpremiere. Så der skal vi også hen og se den. Så i dag bliver faktisk en total hyggedag. Og hvis jeg kan nå det, så gad jeg også sygt godt lige sådan et smut ind til Indre By. Fordi at jeg skal lige kigge på nogle bukser i Weekday, som er så flotte. Og jeg prøvede at købe dem i går, men de blev udsolgt. Og jeg kan se, at de har dem in the stores. Så jeg tænker lige at gå hen i butikkerne og prøve dem på. Og så skal jeg også lige normalt og have nogle ting. Så ja, klokken den er blevet ret mange. Jeg har haft en total slow morning. Jeg har bare lige siddet lidt på computeren, sovet lidt længe. Så jeg skal lige sådan få gjort mig klar, så jeg kan komme ud af døren, så jeg kan cykle hen på Amager for at mødes med min kæreste og min bror. Nå, change of plans. Min kæreste har lige ringet og sagt, at det kan lade sig gøre alligevel. Så jeg skal ikke sådan derhen og mødes med dem, så jeg er faktisk overhovedet ikke travlt. Men nu tænker jeg bare, at jeg gør mig klar alligevel. Og så tænker jeg faktisk, at jeg går ind i byen, så kan jeg prøve de der bukser og sådan noget der. Så ja, det er det, der sker nu. Jeg har gjort mig klar nu, og hallo. Jeg sad og så Natasha Wind, mens jeg lagde min makeup, fordi det plejer altid at gøre. Og så kom der en reklame på McDonald's, om at de har fået nye homestyle burger. Og den så så god ud. Jeg var virkelig sådan, fuck, den gad jeg godt prøve. Og nu hvor jeg ikke skal spise frokost med min bror og min kæreste, så går jeg lidt og tænker, hvad skal jeg så have til frokost? Jeg overvejer lidt, når jeg er inde i byen, at tage på McDonald's alene. Bare for at prøve den nye homestyle burger. Fordi den så virkelig god ud. Jeg tænker egentlig bare, at jeg hopper i tøjet og hopper ind mod byen. Og så får jeg bare sådan en hyggedag derinde. Jeg har sådan nogle forskellige ærner. Jeg vil gerne ind i nogle butikker og sådan noget. Og så plejer jeg også nogle gange at gå derind, fordi så får man lige nogle gode skridt på kontoen. Så må jeg lige overveje den der homestyle burger. Men i dag der har jeg bare sådan nogle baggy grå jeans fra Gina Tricot. Og den her vildt flotte t-shirt fra Zara. Og jeg er i gang med at vokse mit hår langt. Jeg vil gerne have langt hår. Men ja, det var lige lidt slidt, så det er i gang med at blive reddet. Jeg kan ikke finde ud af, hvor varmt det er udenfor, fordi den siger 19 grader, men jeg synes, det ser lidt køligt ud. Fordi jeg har egentlig taget den her, fordi jeg har taget den her strik frem fra Bershka. Den er så flot. Jeg elsker sådan farven og fedtet på den. Og så kan jeg jo bare tage sådan lidt, en lidt mindre jakke på. Det tror jeg altså, jeg gør. Se, den er cute. Så kan jeg nemlig sætte den her læderjakke på fra Naked. Den er i Josefine H.J.'s kollektion. Sådan her. Og så med min nye efterårstaske. Det ville da være så pænt. Ej, flot. Det gør jeg. Det gør jeg sgu. Final look. Og så har jeg også lige taget min Birkenstock på, fordi jeg som sagt går ikke endnu. Ej, det er meget sådan cute, sådan autumn girl outfit. Lad os bare komme ud af døren. Jeg prøvede den nye homestyle burger, men jeg filmede det ikke, fordi at der var så mange mennesker. Men den smager godt. Anbefaling. Så nu har jeg fået frokost, og nu står jeg i Weekday i deres prøverum, fordi jeg har fundet de her jeans. Jeg fandt dem om i mandeafdelingen, og de hedder Galaxy. Så flotte, seriøst. Det er bare sådan nogle normale, straight, lidt baggy jeans. Og jeg mangler virkelig nogle sorte jeans. Det har jeg ikke. Dem, jeg har på her, de er i 30-32, og de passer mig faktisk sådan perfekt. Jeg prøvede også 29-32, men de sad sådan lidt, altså en smule længere oppe. Der er ikke så stor forskel på størrelsen. De her, de var bare lige lidt mere baggy i det. Så dem kan jeg faktisk rigtig godt lide. Sagen er bare den, jeg ved ikke, om de sådan bliver for store. Altså om de giver sig lidt. Men selvfølgelig, når man vasker dem, så skrumper de sammen igen. Det er lidt svært med jeans. Men jeg tror, jeg køber de her 30-32. De sidder seriøst perfekt lige, hvor bukser skal sidde. Jeg har lige sat mig ved Gråbrødre Torv. Der er ikke særlig lang tid til, at jeg skal hen til det der YouTube-workshop. Men jeg var faktisk lige i Maria Black, fordi at jeg købte nogle øreringe til mig selv. Det var bare sådan to sådan små hoops. I kan lige se dem her. Og det er fordi, jeg har de her to huller, hvor jeg bare gerne vil have sådan nogle øreringe, jeg har i hele tiden. Og så vil jeg gerne have nogle øreringe af rigtig god kvalitet, fordi hvis det er nogen, man skal have i sådan hele tiden og godt kan finde på at bade med og sove med og sådan noget, tænkte jeg bare ja. Og så synes jeg sådan nogle små klassiske guldhoops, de er bare virkelig flotte også. Så dem fik jeg også lige. Hej.
gang i år, jeg har min North Face jakke på, så ved man, at det er blevet koldt. Det er dem, der jeg købt i dag i weekday. De sidder så godt. Og vi skal ud af døren nu. Jeg skal lige have min nøgle. Hallo. Nå, men jeg har været i YouTube-skole nu, og det var virkelig, virkelig hyggeligt også at se alle de gode gamle ruder. Nu er vi på vej hen til Villa Copenhagen, som er sådan et hotel, fordi vi er blevet inviteret til sådan en forpremiere på den der film, der hedder Bastarden. Så der skal vi egentlig bare hen nu, og jeg har taget min søde kæreste med i dagens anledning. Så vi glæder os til at se filmen. Så vi skal bare hen til sådan noget pre-noget, hvor der vil være sådan lidt snacks og noget drik og sådan noget, tror jeg. Og så er det så senere, at vi sammen skal gå hen i Dagmar Biograf, hvor der så vil være reserveret nogle sæder til os, så vi kan se filmen. Så tak, Nordisk Film. Tak, Nordisk Film. De er lige hashtag reklame. Hashtag reklame. Sød. Så det her, vi skal hen. Ej, hvor er det flot. Pænt. Ja. Klokken er blevet 9:05 nu, og vi sidder inde i biografsalen. Vi kommer hen til Dagmar, og jeg glæder mig faktisk virkelig meget til at se den. Der er sindssygt mange skuespillere og sådan noget med. Det er sådan, hvor skuespillerne er her med deres familie og sådan noget, og så er vi her også. Så her sidder vi. Vi kan kysse, uden at nogen, der giver. Se lige, hvad der lå til os. Der ligger både M&M's og Haribo og vand. Så det er bare luksus. Men vi vil opdatere efter filmen. Og så har jeg det bare, som man kender ham. De første er, jeg skal have mit brille på. De første er faktisk gerne at takke svigerforældrene. I dag er det onsdag den 4. oktober 2023, og i dag har min veninde Sille faktisk fødselsdag. Hun fylder 21 år, så tillykke til Sille. Nå, men jeg stod op, og vi var som sagt inde og se filmpremiere i går. Den var mega god, altså virkelig anbefalesværdig, hvis du godt kan lide sådan danske film, hvor det også sådan handler lidt om gamle dage og sådan noget. Den var bare virkelig spændende, altså sådan, det var en rigtig god storyline, synes jeg. Så sådan, jeg vil helt klart give den en anbefaling. Men jeg er også meget til sådan nogle film, så ja. Lige nu der står jeg ude i mit køkken, og det er egentlig fordi, at jeg skal lige til at lave mig noget morgenmad. Jeg tænker, at jeg laver nogle æg med baked beans og... Yes! Min kæreste har ikke taget den sidste skive ost, så jeg får mig også lige en ostemad. Det er en god morgenmad, synes jeg. Den mætter sådan godt, og der er mange proteiner i den. Og så elsker jeg den her ost, hvor der, sådan, der er ikke så mange kalorier i. Der er kun 13% fedt i, og så er der højt proteinindhold i, og den smager faktisk sygt godt. Jeg har den, der hedder mellemlager, fordi jeg elsker mellemlager ost. Jeg synes, mild ost kan godt blive lidt for mildt-agtig. I love cheese. Og så her efter jeg spiser, skal jeg gøre mig klar, fordi jeg skal filme en kampagne hele dagen i dag. Så jeg har sådan siddet og grublet over, hvordan jeg skal sådan filme den, fordi jeg skal både lave sådan en reel og en storyline. Alt muligt. Det er en mega fed kampagne, så jeg skal lige sådan kreativt formidle den. Min kæreste har faktisk også fjernet sin visdomstand i dag, så det er virkelig synd for ham, synes jeg. Så han kommer nok til at have ondt i dag. Så skal jeg nok også passe ham. Så ja, jeg vil egentlig bare lige få lavet noget morgenmad. Så er der morgenmad. Det her, det smager så godt. Og jeg ser også lige Natasha Wind. Hun er sgu hyggelig at se, når man sidder og spiser sin mad. Jeg har lige fået lagt min makeup, og så har jeg sat mit hår op i sådan en lidt lav knold i dag, fordi at, ja, det havde jeg bare lige lyst til. Og I skal lige se vejret. Fordi det er det bedste content-skydning vejr i dag. Når man skal skyde ting, så er man bare virkelig afhængig af lyset, fordi at hvis bare det er overskyet, så kan det inde i lejligheder og huse, whatever, hvor man bor, godt være sådan meget mere mørkt, end hvis solen er på himlen. Solen er på himlen. Hvis der er blå himmel, og solen skinner. Og så kan de ting, man filmer, godt blive sådan rigtig grumset slash dårlig kvalitet, og det gider man bare ikke have. Så det er bare perfekt, at i dag, hvor jeg havde sat mig til, at jeg skulle filme den her kampagne, at der er godt lys, fordi at det er man afhængig af. Jeg tror, jeg har lagt sådan en slagplan, så jeg vil egentlig bare begynde at få filmet det der content. Jo, klokken den er blevet 3:15 nu, og jeg har sådan fået filmet alt, hvad jeg skulle filme. Det tager virkelig lang tid sådan noget, men det var også fordi, jeg skulle sådan samle en hel julekalender, så det tog også lige lidt tid. Men jeg synes faktisk, at det er blevet rigtig, rigtig godt. Nu ringer Natasha Wind. Hej Nat. Hej Madsen. Hvad laver du? Arbejder og skyder en kampagne. Nå, hvor hygge. Ja. Ja. Har du planer senere? Det er bare fordi, at har du set det der Papa Pizza? Alle deler. Nej. Og det ligger på Vesterbrogade, og så vil jeg bare høre, om du vil med. Fuck, hvor hyggeligt. Ej, det vil jeg faktisk gerne. Det er fucking lækkert. Det tror du er løgn. Ej, jeg glæder mig. Ja, ikke? Jo. Vi kan lige skrive til ven, når det passer. Så kan du blive færdig med det. Ja. Du gør. Ja. Okay. Perfekt. Lidt hyggeligt. Ja, meget. Så ses vi. Det gør vi. Hej. Hej. Nå, så fik jeg da lige en aftale med Natasha Wind. Min kæreste som sagt hende at få fjernet sin visdomstand nu, og det er så synd for ham. Seriøst, det er så latterligt det her. Vi fik tegnet sådan en tandforsikring til, at hvis noget her sker, så bliver vi forsikret. Altså, det
forsikringen dækker, så vi ligesom ikke skal betale det. Og den fik vi tegnet i august, og vi er i oktober nu, og der er umiddelbart sådan 2 måneder, hvor at den ikke er aktiveret ordentligt, så hvis der sker noget med dine tænder inden for de 2 måneder, de 2 første måneder, så vil forsikringen ikke dække. Det er så sødt for ham, så nu skal han betale de der 4.000 kroner, i stedet for at kunne have fået det gratis, ikke? Hvilket er mega irriterende, fordi man betaler jo stadig til den her forsikring, så det er sygt irriterende, at den ikke dækker. Også fordi, at hvis det seriøst var sket om en uge, så ville den have dækket. Men ej, hvor er det latterligt. Så det er mega synd for ham. Nå, men ja, jeg vil egentlig lige sætte mig ved min computer og få redigeret en masse af det her, som jeg lige har lavet, så jeg kan sende det til godkendelse. Jeg er lige hoppet ud af min dør, fordi jeg skal hen og mødes med Natasha nu. Vi skal mødes på pizzeria, jeg tror det hedder Papa eller et eller andet. Så det bliver mega lækkert, så skal vi lige få lidt mad. Åh nej. Det er ved at gå galt. Jeg mødte lige Nat, og vi er på vej hen til, hvad er det hedder? Papa Pizza. Papa Pizza. Det er så lækkert. Det er så lækkert. Jeg glæder mig til at smage det. Meget sult og mulder. Ja, virkelig også. Jeg har ikke fået særlig meget i dag, har du? Nej. Nej, men så er det også det. Men så må man godt spise en pizza, det kan være, man ikke har fået. Det kan være, at halv, så vi får lidt af hver. Ja. Ikke? Jo, lad os gøre det. Nå, det er herinde pizza. Kan jeg godt gøre sådan her? Ja. Det skal cyklen lige stilles. We are ready. Ej, hvor frød. Prøv lige at se. Mops. Så laver vi 50-50, så vi smager lidt af hver. Så god. Lækkert. Morgen har vi tid. Ja, tak. I dag blev det fredag. Jeg vloggede ikke i går, det må I undskylde. I går der lavede jeg bare overhovedet ikke det store, og så til sidst der var jeg til håndboldkamp, hvor vi desværre vandt. Nej, vi desværre tabte med 1. Så det var lidt nederen. Men i dag er det altså fredag, klokken den er 15:26. Sagde jeg, hvad dato var? Nej, det er den 6. Og i dag er det den 6. oktober, og i dag er det faktisk Katrinas fødselsdag, altså Myrnas. Jeg står her og har faktisk fået gjort mig klar. Det første, jeg skal i dag, det er, at jeg skal hen til Jane Køhne-butikken på Gothersgade, fordi at Emilie Britting, hun lige har lanceret hendes kollektion med dem. Det er mega sejt, og så er jeg blevet inviteret til sådan en launch-event, hvor vi skal spise noget mad og sådan noget hyggeligt noget i deres butik. Så det starter her klokken 15:30, så jeg skal virkelig med en taxa nu. Jeg skal først bestille en. Og senere skal jeg bare direkte hjem til Myrna, fordi at hun holder fødselsdag i dag, så ja, vi skal også til party. Og jeg var virkelig sådan lidt i tøjkris, fordi jeg ville virkelig gerne have den her top på, som er en ny top, jeg har købt. Toppen er fra Gimaguas, men jeg har købt den på Thais. Det var en pige, der solgte den, så den er jeg virkelig glad for. Og jeg forstod virkelig ikke, hvordan jeg skulle style den, så nu har jeg altså stylet den med et par hvide jeans. De her, de er fra Naked, fordi ja, hvid, det passer med alle farver, føler jeg. Så jeg ser altså sådan her ud, og lidt dressed up til det der event, men ja, vi skal jo videre til fest. Og jeg har også købt en gave til Katrina, så den skal jeg også lige have med. Den er her. Flot. Så står der til Myrna fra Du Ved Hvem, fordi hun ved godt, hvem der kalder hende Myrna. Jeg vil egentlig bare lige få bestilt en taxa, og så pakker jeg lige en taske og smutter ud af døren. Nu er jeg kommet hen til Janne Køni, og nu holder jeg ikke tale om mat. Men jeg vil egentlig bare sige velkommen, og tak fordi I vil komme. Vi mangler lige en mand eller tre, men jeg tænker, we can do it anyways. Ja, det er velkommen til min lille lounge af Jenny König x mig. Der er lidt forskelligt på bordene, og hvis der er noget, jeg kunne tænke jer, der ligger, så skal I bare se til. Hej, Hanne. Okay. Er du her? Nej. Igen? Er det samme nok, jeg med? Ja. Jeg har det. Hanne er Hanne. Pæn. Og I sølv, og vi vil gerne bede om dem. Men jeg vil gerne bede om dem. Vi vil gerne bede. Ej, flot. Ja. Det er cute. Det er så sødt. Det er jo hende. I spiser bare det brød, der ligger og whatever. Hvad er det her? Ja, det smør. Nå. No. Skal jeg fandme have noget mad, jeg er. Vi har sat os nu, og prøv lige at se, hvad det sjovt smør. Og vi får lige noget lækkert brød, og det smager seriøst. Altså, en gamle fødselsdagsbrød. Ej, hvad er der her med menuen? Nej, men jeg har sagt Italian dinner. Italian. Det passer jo godt. Ja, det er nemlig perfekt. Ja. Så er der pasta pesto. Og jeg er lige ved at tude. Fuck, hvor lækkert. Jeg har lige valgt nogle smykker fra hans kollektion, og jeg har valgt den her ring. Overvej lige, hvor flot den er. Virkelig flot. Og så har jeg valgt de her guldøreringe med sådan nogle sten i. De ser så flot ud. Så har vi fået desserten, og det hedder en madeleine. Ja, vi hopper nedenunder i butikken, og der er allerede kommet sindssygt mange mennesker, og det er totalt party her. Skal du have en tat? Ja. Tat nat. Tat nat. Hej. Hvad er det, jeg skal have, så?
den er 17.58, og jeg er lige gået fra eventet, og nu er jeg på vej hjem til Milana. Eller, jeg har faktisk allerede. Hun bor på 4. sal, så jeg skal lige hele vejen op. Ej, vi har glædet mig til hendes fødselsdag fucking meget. Hej. Hej. Hvor er Milana? Ej, banger. Hej, Mads. Hej. Hej, skat. Hej, skatter. Tillykke med fødselsdagen. Tak. Hey. Hvad gør du i dag? Jeg prøvede på det, men jeg simpelthen ikke nåede det. Nej, men så gør jeg ikke for dig. Ja. Statuslaveren Olli er tilbage på kanalen. Nu er vi sammen. Nå, ved du godt, vil du ikke alt det her? Ja. Eller, jeg ved ikke, hvornår. Når alle er kommet. Så det bliver hyggeligt. Meget hyggeligt. Jamen, det skal også bare lige ud nu, lige at tage det. Og basilikum. Men, ja. Hej. Jeg er stresset. Men det ser mega godt ud. Så er gaver. Er det fint? De får også. Nå, sikkert. Og jeg siger ikke, hvad det er. Det er så lært, når også skole. Hvad skal vi? Hvad skal vi sige? Hov, jeg skal have min gave. Run. Hej. Det er Build. Du har været længe siden. Ja. Yeah. Hvad siger du? Ja. Hvad drikker du? Ikke noget endnu. Nå. Jeg skal faktisk ikke finde ud af, hvad jeg skal drikke. Ja. Jeg ved det ikke helt. Har du smagt de der deroppe? Men de ser da mega gode ud. Raspberry lemon. Oh, hej, den her. Det er ananas. Ja. Ej, ja. Den her. Jeg prøver den her. Den her smager bare ananas. Er det mig? Ej, hvor lækkert. Hvad har du at sige? Jeg er meget glad lige nu. Det gør. Jeg har været meget stresset. Men nu er der ro på det. Og nu håber jeg bare, at vi får en hyggelig aften. Det gør vi. Og vi er på lige. Nå. Nej, jeg skal lige også have Laura. Laura Fischer. Kajsa. Cheers. Vil I quizze? Vi har lige lavet quiz om mig. Og det er en hold, men jeg hørte ikke, hvad det sidste svar var på det. Hvad du er bange for at dø. Hvordan du er bange for at drukne. What the fuck? Out of drama. Nu ser jeg det. Jeg troede bare, at vi begynder. Det skulle også nok. Fuck, det er god kvalitet. Hvor Louise, hun sidder. Kan man suge? Hvordan zoomer man? Nå, så sådan nogle vlog. Ah! Oh, I feel like a YouTuber. Hey guys! Okay, kan du se, hvad der er? 5, 6, 7. I gotta take a call on the road. Så bare du ved, skal du skrive det? Jeg har set det så godt. Men du har sagt til mig. Nu er så længe, at jeg vil blive like, oh, totally. Op gennem nederdelen. Ja. Hej. Okay, så klokken den er 12 lige nu, og jeg er på vej hjem fra Katrine af. Det var mega hyggeligt, og yay, endelig fyldte hun 21. Jeg er egentlig bare på vej hjem af, og jeg skal bare hjem og sove. Jeg ved, min kæreste ligger der hjemme og sover lige nu, så det er fucking hyggeligt, at man har en at sådan gå hjem til. Det er jeg overhovedet ikke vant til. Jeg er vant til altid bare at skulle hjem til en tom, mørk lejlighed. Altså fuck, jeg har lyst til enten en cheeseburger eller en ristet med det hele. Fuck, det kunne jeg faktisk godt. I morgen har jeg ingen planer, så jeg må lige se, hvor meget jeg får filmet. Men ingen planer i min kalender, og jeg ved i hvert fald bare, at jeg skal se sidste afsnit af Huset på DR sammen med Skjold. Så det bliver hyggeligt, og det glæder mig fucking meget til. Det er altså en god serie, hvis I mangler en serie. Den er fucking god. Den er kun på 6 afsnit på DR TV. Hey guys! Så bliver det lørdag, og i dag der er det lørdag den 7. oktober 2023. Klokken den er lige nu 6:30, og jeg har bare selv lavet noget i dag. Jeg har bare chillet med min kæreste, og vi har bare hygget. Sådan en rigtig lørdags hygge afslapning. Sagen er den, at jeg faktisk skal ud og spise sushi i dag. Det var sådan rimelig spontant, men jeg skal ud og spise sushi med alle mine veninder. Så jeg har bare gået sådan her ind til byen. Jeg havde lige brug for lidt skridt, fordi jeg har bare ligget ned. Og så har jeg set Skyggen i mit øje, filmen på Netflix. Den er virkelig god. Jeg er der lige om 5 minutter, og jeg glæder mig sushi. Jeg har ikke fået sushi i 100 år. Så nu sidder vi ved sushi i stedet. Blondine kan ikke beslutte sig. Hvad? Hey. Hey. De smukke ejer. Sille med opkast syge. Altså, hvad, jeg blev rask. No smitte. Jeg havde kastet op på min fødselsdag. Jeg synes bare, jeg skulle sige det. Det var sødt for mig. Jeg blev på din fødselsdag. Jeg sagde, at du har fødselsdag. Ja. Fuck, det er sødt. Ej, du pæn. Tak. Bare bare. Bliv ved. Mit nummer er 61, tror jeg. Nå, er du snart klar, svenske? Ja. Jeg har bestilt igen. Så er der eddermame med sushi. Så er der sgu sushi. Hvordan får hun det til at ryge sådan? Er det ikke?
Hey guys. Jeg skulle nok mere sige godmorgen, fordi at det er tidligt. Jeg vågnede 6:30, og det plejer jeg bare aldrig at gøre. Men det er fordi, jeg har købt en stand på loppemarkedet. Jeg har købt en stand på Virusmarkedet, som ligger på Nørrebro under Buen. Så jeg har en stand i dag, og det vil sige, at man kan tjekke ind fra kl. 8:30. Min kæreste han sover stadig, men han har sagt, at han gerne vil køre mig, fordi det er altid lidt et show og et hul om hej at få alle sine ting afsted og... Man giver virkelig liv for det. Men det er i hvert fald det, jeg skal i dag. Og det sidste dag, jeg vlogger i den her uge, det har godt nok været lidt specielt. Fordi jeg plejer aldrig at vlogge sådan en hel uge. Jeg plejer sådan at dedikere en dag til det, og så sådan gør det lidt mere sådan. Jeg vil bare lige få bækket sådan noget godt morgenmad sammen, som gør mig ordentligt midt. Og så skal vi også bare i gang. Så er der food. Jeg ved ikke, hvad der skete for mig. Klokken er blevet 10 minutter i 8 nu, og jeg tænker bare lige, at jeg vil lægge lidt makeup, så man ser lidt præsentabel ud. Jamen, det plejer faktisk at gå mega godt, hver gang jeg har en stand på loppemarkedet, og plejer at få solgt for sådan ret meget, hvilket er mega fedt. Jeg har jo aldrig haft et normalt arbejde, så måske det er sådan her, det føles, når man skal op på en vagt fra 10 til 15, hvor man lige skal gøre klar. Jeg har i hvert fald lige vækket min kæreste, så han er vågen nu og klar til at køre mig. Det er faktisk første gang, den her gang, at jeg sådan er alene, altså at jeg ikke har en at stå sammen med, der også sådan, altså nu er det bare sådan all by myself. Og jeg ved ikke engang, om der er nogen, der kommer forbi. Jeg tror, de har skrevet til min mor. Så det bliver lidt spændende. Og fordi så begynder jeg at overtænke sådan, hvad hvis jeg skal tisse? Jeg kan ikke bare gå for min stand. By the way, den her CC cream fra It Cosmetics, den er sindssyg. Jeg har den i farven medium, men jeg købte den i USA, så jeg ved ikke, om det er noget, man kan få fat i sådan i Danmark. Jeg har faktisk også lidt travlt nu, fordi jeg skal lige have brugt alle de der fire store IKEA-poser ned og ned i kælderen og hente det der stativ, som jeg snakkede om. Men jeg tænkte bare, det var det, jeg ville gøre til allersidst, når jeg allerede var sådan gået ud af døren, så jeg ikke hele tiden skulle op i min lejlighed igen. Så ja, jeg vil lige få lagt min makeup færdig, og så vender jeg tilbage. Okay, så jeg skal have alt det her mad. Det var virkelig tungt at slæbe ned på. Og så har jeg by the way taget min oks på i dag for første gang, efter det var vinter sidst. Fordi jeg ved, at det kun bliver sådan lidt over 10 grader i dag, og det er jo ret køligt. Og jeg skal stå uden for en hel dag, så jeg tænkte bare, at det var en god idé. Men nu skal vi lige ned i kælderen. Creepy! Så... Det vil jeg bare lige tage op. Nu har vi fået samlet alt det her inde i bilen, og klokken den er 8:20, så det passer perfekt. Vi ser jo nævnt, og endnu glemmer det. Jeg har købt. Nå, så. Ja, ja. Nå, så check-in starter officielt 8:30. Vi har 9 minutter. Skanda! Speederen i bund. Der var så meget politi i går, Skjold. Der har været så meget politi de her dage. Det er helt sygt. Det fortalte jeg ikke i vloggen, da jeg skulle hjem fra sushi-stedet i går. Så jeg fulgte sammen med pigerne til Nørreport station, fordi så ville jeg bare tage toget hjem. Men så det var faktisk lidt pinligt, fordi det var C-toget, og alle skulle med C-toget, ikke? Så vi løb bare. Kom, piger, vores tog er der. Vi løb bare, ikke? Og sådan, tjekke, jeg skal tjekke ind. Du ved, for han var rigtig panik. Og så kommer vi ind i toget, og alle er sådan helt chill og kigger på os, og der er nogen ude foran toget, der står og griner. Og så er vi sådan der, hvad, har du stået stille i lang tid eller hvad? Så er der en dame, der siger, ja, vi har stået stille i 20 minutter. Så jeg var sådan der, oh fuck. Og så fortalte damen, at det var fordi, at der var kæmpe slåskamp på hovedbanegården. Så, eller det har de fået at vide, så det er derfor, de holdt stille, og der ikke kunne komme tog. Hvordan kan en slåskamp på hovedbanegården gøre, at der ikke kommer tog? Så er på en perron, så kan det være, at man frygter, at folk falder ned. Ja. Men sygt nok. Der har bare været mega meget politi de her dage. Også Rådhuspladsen den der dag, der var bare politi over det hele. Men nok om det. I hvert fald, du skal dreje her. Så bliver det nogle timer senere, og klokken er nu 18:33. Jeg kom hjem fra Vias Marked klokken lidt i 4, og så har jeg egentlig bare hygget mig. Fuck, man bliver virkelig træt af at sådan sælge tøj i 5 timer. Eller faktisk flere timer, fordi jeg var derude 8:30, så ja, og der var allerede mennesker der. Men det gik faktisk rigtig godt. Jeg fik solgt cirka halvdelen, faktisk. Måske lidt under. Hvilket vil sige, at jeg stadig har en masse tøj her, og det poster jeg altså på min Thais. Så når den her video kommer op, hvilket er i morgen, så går der ikke så lang tid. Altså, gå ind og følg mig på Thais, fordi jeg kommer til at poste en masse fedt tøj. Så kan I i hvert fald lige tjekke den ud, hvis der er noget, I godt kunne tænke jer, og I er velkommen til at byde. Derudover så er min kæreste, jeg lige siddet og set Shaz og Mikas gameshow, fordi tilbage i juni måned, der var jeg ude på nogle optagelser sammen med Shaz og Mika. Jeg elsker Shaz og Mika, de er så søde, jeg elsker deres videoer, jeg ser dem hver søndag. Så de lavede ligesom et gameshow med en masse YouTubere, hvor at man kunne vinde 100.000 kroner. Og nu vil jeg ikke afsløre for meget, men
3 ud af 4 afsnit er oppe, og jeg er altså med i alle 3 afsnit, hvor vi skal lave en masse forskellige ting. Det første afsnit, det var sådan en fangeleg i en labyrint. Andet afsnit, det var sådan den store kagedyst, hvor vi skulle lave kage. Og her tredje afsnit, det som lige er kommet ud, det er, hvor vi er i Leos Lejland og skal lave en masse forhindringer og sådan udfordringer og alt muligt. Det var så sjovt at være på de her optagelser. Og næste afsnit, det er jo så finalen. Men I kan jo hoppe ind og tjekke ud, hvad de har lavet og hvor langt jeg er nået og alt. Det er i hvert fald mega fedt, så det er en kæmpe anbefaling herfra. Min kæreste er desværre blevet lidt syg grundet hans visdomstænder. Det er meget synd for dig. Så jeg tænker snart, at jeg går ud i køkkenet og laver noget aftensmad til os. Og jeg tror egentlig bare, at jeg har fået filmet nok nu, for nu har jeg filmet i 7 dage. Det har jeg aldrig gjort før. I må godt lige gå ud i kommentarerne og skrive, om I godt kunne lide det. Like den her video, hvis I godt kunne lide det. Det var i hvert fald sjovt at filme sådan en hel uge, hvor jeg bare filmede højdepunkterne. Har du kørt en uge med mig? En uge med mig. Ikke en dag eller to, men en med mig. Så jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I har set med. Hvis I har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv uge, fordi at det her har der været noget af en uge. Og så har jeg egentlig ikke mere at sige, end at hvis du ikke abonnerer på min kanal i forvejen, så husk at gå ned og gøre det. Men i hvert fald tusind tak, fordi I så med, og vi ses jo også på næste mandag. Hej hej! Ses i alle mine fremtidige kommende indkommende videoer.